starter bare med at filme nu. Vi kan bare cutte det væk, det der. Jo. Sådan. Kom så, Carla. Så tager I det. Så for helvede så. Det er det første. Nå, skal jeg hjælpe med? Ja, bare fordi vi kan altid cutte det væk, så kom dog. Vi gider ikke have 2 videoer. Er der blidt på min egentlig? Ja. Du skal sådan holde den lang tid. Sådan. Kom nu, Carla. Når den starter, så er hånden væk, ikke? Særp. Så også fordi den er faktisk tændt nu. Sådan lidt. Hvad sker der? Prøv at være sikker på, at du tænder 2 gange. Og så hold den dernede, Ja. så for at tage den væk. Ja, så skal I være meget klar over. Vi slukker ud. Jeg fik et chok. Fuck, jeg være vel. Vi er enige om, det her ser virkelig dumt ud. What? Hvad skal det vise? Jeg er faktisk virkelig i tvivl om, hvad det her skulle være. Der var nogle af dem, den ikke engang fik derovre. What?